Hej, jeg hedder Sara Tornø, og jeg vil meget gerne invitere dig med ud på en aftenmeditation. En smuk guided meditation, der kan hjælpe dig med at give slip på din dag, og som kan hjælpe dig med at få en stille og rolig, kærlig nattesøvn. Så hvis du føler, at du har brug for hjælp til at give slip på dagen, hvis du har brug for hjælp til at give slip på det, der er sket, så du kan skabe et rigtig godt fundament for din nattesøvn, så tag med ud på den her smukke indre rejse. Først så vil jeg bede dig om at lægge dig rigtig godt til rette, sæt dig godt til rette, og sørg for, at du ikke bliver forstyrret under den her meditation. Sørg for, at du ligger varmt og trygt, og at du kan slappe af. Og når du er klar, så luk dine øjne. Start med at lukke dine øjne og mærke, at din krop slapper af. Træk vejret stille og roligt. Træk vejret dybt, helt ned i din mave. Ånd ind og ånd ud. Bare lige tillad dig selv at komme ned i din krop og mærke din krop. Så mens du stille og roligt trækker vejret, så bare prøv at mærke din krop. Hvis du kan mærke, at der er noget, der spænder, eller noget, der gør ondt, så forestil dig, at for hver gang du ånder ud, så giver du slip på smerten, så giver du slip på spændingen. Uanset hvor det gør ondt, eller hvor det spænder, så vid, at livet hjælper dig. Hver gang du ånder ud, så kan du give slip på den spænding, på den smerte. Du skal bare lægge mærke til, hvor i kroppen det gør ondt. Og så forestil dig, at når du ånder ud, så giver du slip. Hvis du har lyst til det, så bed om, at det sted inde i dig, der gør ondt, bliver helet. Bed om, at alt det, der gør ondt i dig, enten i din fysiske krop, eller i dine følelser, i dine tanker, bed om, at alt det, der gør ondt i dig, bliver helet. Og vid, at livet er her for at hjælpe dig. Så det eneste, du skal gøre, det er at bede om hjælp. Du fortjener det, og du har brug for det. Så bed om hjælp. Og bed om, at alt det, der gør ondt i dig, bliver helet. Forestil dig, at det smukkeste, klare, varme, kærlige, helende lys lægger sig over dig som et tæppe. Hele vejen rundt om din krop bliver du pakket ind i det smukkeste, varme, kærlige, helende lys. Det lægger sig over dig som et blødt tæppe. Og det trænger ind i hele din krop, i alle dine celler, alle dine organer, i dine tanker, i dine følelser. Så hele dig, både dit ydre og dit indre, bliver pakket ind i det smukkeste, kærlige, helende lys. Det eneste du skal gøre, det er at tage imod. Det
eneste du skal gøre, det er at sige ja tak til det helende lys, livet sender dig. Og mærk, hvor rart det er for dig. Mærk, at hele dig, alt det der er dig, din krop, dine tanker, dine følelser, alt det der er dig, bliver helet. Tag imod. Tag imod al den kærlighed og al den heling, der bliver sendt til dig lige nu. Og mens du ligger her, så prøv at mærke, hvad du har brug for at give slip på. Prøv at se tilbage på dagen i dag. Og mærk, hvad du har brug for at give slip på. Hvilke tanker fra dagen i dag? Hvilke følelser fra dagen i dag? Hvilke oplevelser? Hvilke hændelser? Hvilke ord? Hvilken smerte? Hvad som helst fra dagen i dag kan du give slip på. Det eneste du skal gøre, det er at finde frem til det, du har brug for at give slip på. Alt det, der har såret dig. Alt det, du har været ked af. Alt det, der har stresset dig, frustreret dig. Alt det, du har været vred på. Giv slip. Beslut dig for at give slip på det. For din egen skyld. Og ved, at du har brug for at kunne give slip på det, der har gjort dig ondt. For at kunne få en fredelig og rolig nattesøvn. Så beslut dig for, at du for din helt egen skyld giver slip på alt det, du ikke har lyst til at tage med ind til natten. Og ved, at uanset hvad det er, så kan du give slip. Det kræver bare, at du beslutter dig for det. Så mærk, hvad du skal give slip på, og så beslut dig for at give slip på en udånding. Og en ud, og giv slip. Og en ud, og giv slip. Og en ud, og giv slip. Forestil dig så, at du sidder på det smukkeste sted ude i naturen. Det kan være et sted, du har været. Det kan også bare være et sted, du forestiller dig. Uanset hvad, så er det det smukkeste sted. Det er et sted, der fylder dig med tryghed, med varme og med kærlighed. Det er et sted, der er så smukt, at du næsten får tårer i øjnene bare af at tænke på det. Der er så smukt, og der er så meget ro, så meget varme, og så meget kærlighed, og så meget fred på det her sted. Forestil dig, at du sidder her i dit eget dejlige selskab. Du sidder her og kigger rundt på den smukke natur. Og du lægger mærke til lydene, til farverne, til duftene, til temperaturen, til vinden. Alt tager du til dig. Alt lægger du mærke til. Alt registrerer du. Du sidder her på det smukkeste sted i naturen, og du bliver fyldt op
med den smukhed og den fuldstændig fantastiske magi, der er lige her. Du kigger rundt på landskabet, og pludselig ser du, at solen er ved at gå ned. Du kigger på den smukkeste solnedgang. De smukkeste farver. Lyset er så smukt, og farverne er så smukke, at du bliver rørt helt ind i din sjæl. Og du mærker en dyb taknemmelighed over livet. Du mærker en ægte kærlighed, og du føler kærligheden langt ind i din krop. Du bliver så lykkelig for bare at være lige her, og du suger alt det smukke til dig. Kærligheden, lyset, farverne, alt. Du suger det til dig. Og pludselig ser du, at solen er gået ned. Pludselig får du lyst til at lægge dig ned der, hvor du er. Og du lægger dig. Og du kigger op på himlen, hvor du pludselig kan se de smukkeste stjerner. Oppe over dig, på den smukke nattehimmel, er der et væld af smukke stjerner. Du kigger op og bliver rørt. Rørt over at være en del af det her smukke univers. Du ser også månen. Og mens du ligger her og kigger på månen og på stjernerne, kan du mærke, at det er trygt for dig at gå ind i drømmeland. Din krop er fuldstændig klar til at gå ind i drømmeland. Du føler dig tryg og varm, kærlig og elsket. Og du er klar til at give din krop den ro, som den har brug for. Sov rigtig godt.